Hej alle sammen, og velkommen til næste omgang af Foot Champions Premier. En ny omgang, Foot Champions Premier. Det er simpelthen bare blevet en ny torsdag. Det var forsinket med en time på grund af sommertid og alt det der. Det var jeg selvfølgelig ikke klar over. Det betyder ikke noget for videoen, men det betyder, at jeg bare sidder og ventede en time på, at jeg kunne få lov at åbne de her pakker og se, om jeg kan pakke mig en Ronaldo eller Neymar, eller hvad end vi kan få fat i. Lad os nu lige gå ind og gøre op for, hvordan weekenden gik. Jeg havde en travl weekend. Jeg blev dog næsten helt færdig. Jeg manglede at spille 2 eller 3 kampe eller sådan noget. Det betød ikke det store. Jeg havde ikke fået bedre resultater alligevel. Det der med at spille, jeg spillede 23 kampe om fredagen. Det er svært, hvilket betød, at vi fik guld 2. Det er meget standard for mig. 45.000 mønter, 2 fine pakker. Jeg har allerede bygget min hold, så jeg kan ikke bruge for coinsene, men det er altså lige nu. Men på sigt er det selvfølgelig meget rart at få de her coins. Vi har næsten 300.000 igen. Og som nok også kan se, der har jeg utrolig mange pakker. Jeg tror faktisk, det er 19 pakker, den opdaterer nok lige om lidt. Så jeg har virkelig, virkelig mange pakker, der skal åbne sådan her video. Det bliver selvfølgelig alle mine rewards pakker, og så bliver det også en hel masse andre pakker, jeg har samlet fra SBC's. For eksempel lavet de nye nøglekampe, der kom her om torsdagen. De er allerede lavet. Men det første, vi lige kigge på, det er Team of the Week, og det fik jeg forholdsvis hurtigt at gå igennem, det tror jeg. Men det er vildt. Det er helt sikkert. De to forreste i hvert fald er noget af det bedste, du overhovedet kan få i år. En 97 venstreving Ronaldo. Det er bare galt, altså det får sig meget bedre ud af hans Team of the Year selvfølgelig. Og så en 96 Neymar, som det er vel så hans bedste kort, han har fået indtil videre i år. Det er fuldstændig åndssvagt, de er inde på samme hold. Den her landskampspause gav så muligheder for nogle store spillere rundt omkring i verden at få klaret nogle gode præstationer. Udover det har vi 2 andre walkouts, tror jeg det er det eneste. Hvilket er 89 Ferrati og 89 Thiago. Så han er altså også en 5 stjerner finder på ham her. Var, jeg tror det er hans 4. indform eller sådan noget i år med Man of the Match og sådan noget. Så det er nogle vanvittige kort. På kanterne har vi også Forsberg, som egentlig på ingen måde er dårlig. Jeg tror heller ikke han koster sig det meget. Statsene taler for en fuldstændig sindssyg offensiv midtbane. Spiller sig på venstre wing, hvilket heller ikke er dårligt i forhold til den mængde pace han har. 2 gutter fra Dortmund herude, der også er virkelig gode stats. En Hero Podolski, som har vanvittige stats, mangler både svage fod og finder. Men udover det, hvis kortet havde svage fod og finder, ville det også være, det ved jeg ikke, 500.000 værd, 500.000. Ja, coinsvær, tror jeg. Det vil jeg næsten tro. Og Keane, hans anden form, det begynder at se ret godt ud. Han kunne nemt bruge sit Premier League hold. Og så er der en Bing, der ikke er noget at prale af. Der er en Pulisic, en tredje mand fra Dortmund. Der er en Vela, der er okay. Og en Clint Dempsey, som plejer for mange infos, men faktisk ikke har fået så specielt mange i år. Det er vist en Team of the Week. Selvfølgelig får vi en walkout, så der er mulighed for, at en af de her 4 Team of the Week spillere. Det kunne være vanvittigt. Det er, hvad vi gået 3 eller 4 uger i træk med walkouts. Så det kunne være skønt at få en til. Jeg har mange pakker til at klare det. Men inden vi går ind i det, skal vi også lige snakke en lille smule om mit hold. Og jeg har lavet om, og det snakkede om i min video her den anden dag. Og jeg har også vist det her hold på Twitter lige på nærmest venstre bakke har jeg lavet om. Og det er altså sådan her holdet ser ud indtil videre. Og der er nogle plan med det, som jeg nok lige skal forklare. Men hold fast i de kræer. Hold fast i, at jeg gerne vil spille den vej nedefra, så bygge holdet op. Så fjernede min legende midt af forsvaret. Og så byggede jeg så selvfølgelig Smalling og Sergio Ramos, fordi folk, mange af de folk, der klarer sig rigtig godt i Foot Champions, de bruger altså de her 2. På trods af, det ikke er de dyreste eller højst rated eller noget som helst standardforsvar, så er det nogle af dem rigtig, rigtig mange folk bruger. På hver sin side har du 2 hurtige inform backs, eller 88 pace, Montoya, 83 rated. Han ser bare god ud, han er måske en af de bedste højre backs, du kan få, i hvert fald fra den spanske liga. Der er heller ikke det store udvalg, men han er nok en af de bedste, du overhovedet kan få. Kostede mig hvad? Omkring 40.000, det er altså ikke slemt. Og så har vi en Patrick van Aanholt på venstre bak, som har fået en inform, som igen mangler måske lidt på forsvarssiden, men har til gengæld mere end nok fart. Og koster så også 85.000 færdere, det er så dyrt kort. Så har vi en ny legende, jeg ikke har brugt før. Det er Frank Rijkaard, koster mig 320.000, har skygge på sig, spiller en defensiv midt, er 190 cm høj, 4 stjerner i svag fod, og så har han generelt bare god defensiv og fysisk stats. Og så har han fine afleveringer og hurtighed, som gør, at det fungerer nogenlunde. Jeg har puttet skygge på ham, så han er mere hurtighed, mere forsvar. Hvilket bare gør, at han fylder den rolle ret pænt. Det er som faktisk problemet, når jeg bruger den her formation, er, at jeg synes ofte, at min defensive midt bliver efterladt alene, og det synes jeg, der er meget få defensive midts, der kan klare at være alene foran forsvaret. Så derfor synes jeg, at jeg er nødt til at investere rigtig, rigtig mange coins til lige præcis den position, for at se, om jeg kunne bygge mig et hold, der kan spille 4-1-2-1-2 på de 2 CM's. Har vi selvfølgelig manden Pogba som en af dem, det kan man altså ikke lade være med på det tidspunkt i FIFA. Jeg havde ham et godt stykke tid på PlayStation, dengang det gik mig ret godt. Tænkte jeg at vende tilbage til det, selvom han ikke nødvendigvis var en yndlingsspiller dengang. Så kan du ikke gå udenom ham på et hold, når det er bygget på den her måde med folk som Griezmann og Van Aanholt og sådan noget. Den anden side, Kovacic er lidt en nødløsning. Koster ikke så mange coins, spiller rigtig fint de første 5 kampe, jeg har brugt ham. Men han er jo ikke vanvittigt noget, men målet for mig er at gå ud og bruge omkring 500.000 på Effenberg. Endnu en legende, tysk legende, ikke så højt rated, men har utrolig balanceret stats til at spille den centrale midtbane. Det er muligvis mit mål, hvis jeg holder fast i den her formation. Offensiv midt har vi en Ben Yedder, som jeg fik i min guld månedlige præmie for sådan 2 måneder siden. Han lægger det hele sammen, fordi han er fransk, han spiller i den
spanske liga, så han linker helt vejen rundt både til Pogba, Griezmann, selvfølgelig stærkt linken der, og til Suárez og Kovacic. Så det er jo lækkert nok, de to forreste. Jeg holder selvfølgelig fast i min Suárez, han tror jeg ikke ud og holder lige forhold i vand. Han scorer altså 137 mål i 182 kampe med 60 assist. Ikke dårligt, der er ikke så meget at sige om ham, han er bare god. Og så går vi bag til Griezmann, endnu en spiller ligesom Pogba. Jeg brugte rigtig meget dengang, det gik mig rigtig godt, og jeg var tæt på at få Elite på PlayStation for, ja, hvad, 3-4 måneder siden eller sådan noget, så jeg havde gået lidt tilbage til de hold, jeg brugte dengang, og samme formation, som jeg brugte dengang, for at se, om det kan hjælpe, eller om jeg bare er blevet dårligere. Det er svært at vide. Jeg er i hvert fald glad for forholdet, de 5 kampe, jeg har spillet. Jeg skal se, hvor godt det kommer til at gå i weekendligaen. Jeg glæder mig i hvert fald til at komme i gang med det, og jeg håber nu igennem alle mine kampe endnu en gang en weekend, hvor jeg har lidt andre planer, så jeg må se, hvor mange kampe jeg får nået. Så har vi snakket om alt andet. Det der sker nu, det er, at jeg åbner alle andre pakker end dem, der hører til mine rewards. Og så sidst så åbner vi de 3 reward-pakker, dem viser jeg alle 3 regner med. Så alt det her inden det, der viser jeg måske en 5-6 stykker af dem i forhold til, om jeg får noget godt. Men udover det, vi kører fra den anden af. Jeg gemmer de guld 2 præmierne til sidst, og så skal vi nok komme igennem alt det her. Vi starter med alle spillerpakke. Jeg håber på, ligesom de foregående mange uger, at vi har måske får en walkout, måske eller bare en special kort. Jeg vil også fint kunne leve med en form. Men en walkout vil selvfølgelig være klart at foretrække, hvis jeg selv får lov at vælge. Den første pakke var ikke noget at prale af. Premium guldpakke, det er, vi får en enkelt rare, lad os se hvad det er. Er det Zagoev? Det tror jeg, det er det, han har på billedet. Fra CSKA Moskva, har et 81 rated, det er altså okay. Får et fitness kort. Håber på pakket er godt, så har vi 2 15 gode pakker. Men jeg ved også, at vi lidt længere nede har 2 sølvpakker, dem kan vi lige åbne lige inden. Jeg skipper bare lige hen over dem. Det kan godt være, vi får et eller andet nogenlunde, det kunne selvfølgelig være fedt. Men muligheden er jo ikke stor, så heller bare få den smidt i klubben og få fyldt lidt op på den front. Han kunne måske godt tælle, jeg ved ikke engang, de spiller den bedste franske række, lidt i tvivl om. Og så er vi nede på, vi har 2 15k pakker, kan vi starte med åben her. Der var en lille pause, den er op og ned server lag. Så er sådan ud for et par rares. Kaká, det er Kaká, fra Orlando City. Ikke lige fra et godt kort, altså, det er fint, at det er 2-fisk rated, men det er jo aldrig noget, man kommer til at bruge. Altså, vi har vist en 15k pakke mere, det har vi. Skal vi se om den kan give et eller andet, ikke som udgangspunkt, lad os se om flæren er heller ikke noget værd. Det er ikke de gode pakker nu, det er Luis Gustavo. Det kunne godt, jeg kunne godt tænke mig at få en inform, der er virkelig mange gode informs. Ja, det kunne godt have været lækkert. Eller den der Podolski for den sags skyld, det tæller også for en eller anden form for special kort. Så er vi nede på nogle af de lidt mere spændende pakker. Vi har den her sjældne guldpakke og de 3 megapakker, eller 2 megapakker med sjældne kort, som er præmierne fra weekendligaen. Så vi kan lige tage den her 35k pakke i mellemtiden. 35k pakke, heller ikke virkelig. Bitte små flares. Venstre er han fra Holland, så han sælger nok for en god sat coins, hvis jeg allerede har med klubben. Det har jeg ikke, så er han bare i klubben, tror jeg. Eller hvad, hvor meget kan jeg tjene på? Jeg ved, at nogle af dem her er forholdsvis meget værd. Og det er han godt nok også, tror jeg. Lige ved, jeg tror, jeg kan få 4.500 for ham eller sådan noget. Og så er vi ude i, det er de 3 pakker, der hører til rewardsene, og så har vi en bunke pakker mere her efter. Der er for eksempel en del elektronpakker. Damn, not bad. Vi har en guld spillerpakke, der er en. Jeg tror faktisk, den her, for jeg havde for draften den anden dag. Eller, jeg havde for en draft, hvor jeg valgte forkert, hvad for nogle pakker, jeg skulle tage. Korea, ikke så forfærdeligt sjovt. Så er vi efterladt med nogle 25 kode pakker. Det er heller ikke en workout. Special går heller ikke. Wow. Jeg har ikke fået noget, der mindre om større flere end sådan helt normalt. Det er Welbeck. Hvad han er, 81 eller sådan noget i år? Hvis han er rød af det. Han er 80, den der. Figurerer os. 9 pakker tilbage, og tilbage har vi en premium guldspillerpakke. Heller ikke 25k pakken. Det bliver ved det her. Det er næsten lidt skræmmende, hvem er det? Hvem er det? Samson, det er en af dem, der har fået en wind upgrade, check der helt fejl. Synes jeg kender hans kort, så forfærdeligt godt. Suso. Nede på 8 pakker. Og nu når vi hen i de lidt større pakker. Og jeg gemmer den der stjernespillerpakke, fordi vi har alle de her Electrum pakker, som blev introduceret. Dengang vi nåede frem til St. Patrick's Day, må det være, hvis jeg ikke tager helt fejl. Mener ikke, de har været derfra. Jeg har en spillerpakke, en luksusspillerpakke og en sjældent spillerpakke. Med nogle forskellige mængder af sølv og guld, og en forskellige mængder af sjældne. Det er sådan lidt nogle skøre pakker, hvis du spørger mig. Der er virkelig sådan mange underlige ting. Vi får dog en rare guld her. Tysk angriber, er det Haren, må det være. 79 rated. Ikke voldsomt imponeret. Men de her elektronpakker, jeg kender dem egentlig ikke rigtigt, fordi de var i butikkerne på nogle enkelte tidspunkter til Lightning Rounds og sådan noget. Så vidt jeg husker i hvert fald, dengang det var St. Patrick's Day. Men udover det er det vist, så vidt jeg ved, noget nyt. Velkommen til at informere mig, hvis jeg tager fejl, og vi får igen rare guldspillere. Hvem er det, Bernard? Det er Saponata, hvis jeg ikke tager helt fejl.
sagde jeg forkert alligevel. Og Odeshi Klavan har jeg lige smidt i en squatpilter. Så har vi endnu en luksus Electrum pakke. Heller ikke noget, der minder om en rigtig pause, og heller ikke noget, der minder om en flare, der var mere end 81 eller sådan noget. Er det de Preville, der har fået bedre billede, eller nyere billede? Det er det. Han havde et godt stykke tid i min første ejer FC. En fin spiller faktisk. Altså, man stjernespiller pakke med guld. Er 12 guldspillere og 6 af dem er sjældne. Der er bare ikke sølvspillere for resten af dem. Men der er stadig kun 6 sjældne. Ja, stjernespillerpakken. Den sidste ende med rewards. Jeg får ikke noget før rewards overhovedet. Wow, wow. Jeg har lige åbnet, hvad? 16 pakker. Jeg tror faktisk 82 raider er det højeste, jeg har fået. Hold da op, mand. Imponerende. Gradel, Cyprien, Pantelimon. Nej, hvor er det dårligt. Så er vi ned til guld 2 præmier, og vi har en 25 og 2 55k pakker. Jeg har lige åbnet sådan, hvad? 16 pakker, og måske nok vist nogle af dem, og vi har ikke fået noget. Altså legit ingenting. Så nu har vi tilbage de tre store pakker, som jeg rigtig gerne vil have noget ud af. Vi har allerede åbnet et par 25k pakker, men lad os åbne den her sjældne af dem. Sjældne guldpakke. Heller ikke, nej, okay, kom så, nej. Det bliver ved, seriøst. 17. pakke i træk, uden at få noget over 82. Bitte små flares. Hold da op, mand. En Magidi, Raul Garcia, Arias. Fitnesskort. Kan man da godt bruge, men... Puh, ja. 255 kopakker. Nu er det sidste, vi har tilbage. Den første. Kom nu. Nej, heller ikke Morgard. Kan Puh, det kan det også, men han er vel 83 trods alt. Så fik vi slået i korten for den bedste spiller, vi har pakket i dag. Men vi er tilbage på det packlog, som jeg havde dengang, jeg spillede første ejer, synes jeg. Og det er rigtigt. Prøv at se mængden af sjældne trænere. Jeg skal ikke bruge det her. Sjældne fitnesskort. Tysk. Har han igen. Nej. Åh, hada. Og tilbage hjem nu efterladt med en enkelt af de her 55k-pakker, som jeg har lige åbnet 18 pakker, uden at få noget. Sådan overhovedet. En tilbage. Kan den redde resten af pakkeåbningen? Det kan den godt, for vi får en walkout i den sidste pakke. Tak. Kæmpe flare, det er en inform. Det er en inform. Man troede lige. Det er stadig vanvittigt, trods alt. Jeg har aldrig fået en inform walkout før. Sådan. Åh, Thiago 89, Steve. Nej, hvor godt. Sådan. Men typisk, da man tænker sådan, walkout i den sidste pakke, ser den inform flare og tænker, får jeg Neymar eller Ronaldo nu? Hvad er chancen? De spanske flag dukker op, og jeg er på ingen måde utilfreds. Jeg har lige åbnet 18 pakker uden at få noget. Åbner pakke nummer 19. Og holder fast i traditionen over de sidste 4 uger, hvis jeg ikke tager helt fejl. Jeg tror, det er 4. uge det her, hvor vi får en walkout i løbet af vores pakker, vi åbner. Samtidig med, at vi åbner rewards. Jeg tror faktisk, det er første gang, den er en del af reward pakkerne. Men vi trykker videre. Damn, 89, Thiago, Pettitic og Carrasco. Det er faktisk en fin pakke der. Et par fint højt rated spillere. Hvad går Thiago for? Jeg læste ham med det samme, jeg skal have så mange coins, jeg kan få for ham overhovedet. Og jeg beholder ham ikke, han var den højst rated inform, jeg har pakket over på banken. Altså, Iniesta tager ikke med, den var ikke inform herom. Noget andet var, okay, prisen er støt faldende over det sidste, siden rewards kom ud, 175. Kom frem til, så hvis jeg siger 165, så burde den forsvinde. Og jeg får 165.000 coins til min klub. Jeg sælger ham altså, det kan godt være, det er en dårlig beslutning. Det kan være, han ender med at gå for mere på et eller andet tidspunkt. Men sådan altså, der lige nu, så ser han ud til at bare være et frit fald. Og det er jeg ikke rigtig interesseret i at tage coins på, så vi prøver at sælge ham. Og lige meget hvad, er jeg voldsomt godt tilfreds med at få en inform walkout. Det er det første gang, jeg har fået. Det er faktisk en af de ting, jeg havde på min liste over ting, jeg manglede. Jeg har fået en team leader, jeg har fået op til flere forskellige andre walkouts og special kort og sådan noget. Men jeg har ikke pakket en inform walkout. Så er jeg faktisk, det er næsten skræmmende. Nice. Det er altså det er et godt kort. Så havde jeg kigget på det før, det kunne være fedt at få. Sådan. Det er fandme i orden. For guld 2 alligevel. Ikke dårligt, fordi hvad går? Ikke at jeg tror, jeg bytter rundt alligevel. Vi prøver det en weekend med det her muligvis. Men det er ham, jeg gerne vil have fat i, og han ser ud til at gå for omkring 480.000. Så hvis jeg solgte, det laveste ligger på lige præcis 480.000. Ikke måske se grunden til, at jeg gerne vil have ham. Han mangler noget i hurtigheden op foran, men smider du et skygge eller et drivkraftkort. Nok et drivkraftkort på ham egentlig. Så tror jeg, han vil være ret god. Har sådan også arbejdsindsatsen tilbage af, som er fin. Men har altså skoleskud og fin dribling og fine afleveringer og sådan noget. Og en 4-stjerne svag fod. Så der er en idé i, at jeg ved ikke, om det bliver den her weekend. Det tror jeg ikke gør. Men på et eller andet tidspunkt måske.
så udskifter jeg min Kovacic Inform med muligvis med Effenberg, eller måske en anden, hvis jeg finder frem til en anden. Wow, vanvittigt godt tilfreds. Det var super deprimerende at sidde og åbne 18 pakker af forskellige størrelser. Der er nogle ret store pakker, og ikke få noget som helst over. Ja, det blev enten 83 på Kardesma, og så pakker vi 89 Inform Walkout i den sidste pakke. Så det var alt for den her omgang for Champions Premier. Tak for det, som jeg husker endelig at smide et like på videoen, hvis I godt kunne lide den. Husk endelig at gå ned og abonnere på kanalen, hvis I ikke allerede har gjort det. Det var da fortjent i hvert fald et lille like eller to, hvis ikke, når man får en Inform Walkout. Så hvad kunne næsten blive bedre, end det jeg har fået Ronaldo eller Neymar. Det var i hvert fald alt for den her video. Tak fordi I så med, og vi ses i næste video.